Canon Roskilde er på vores rundtur i dag taget til Trekronerskolen, og det er en af kommunens største skoler med 836 elever. Og så er det også den nyeste folkeskole, vi har, som havde sin start i 2001. Og skoleleder Jon Lisner, hvad er særligt ved jeres fysiske rammer her på skolen? Skolen er bygget som en længeskole, forstået på den måde, at der er fire længer, som omkranser hele skolen. Lidt som en gammel bondegård, hvor man har nogle længer, som værner mod det åbne landskab, der ligger udenom. Og inden mellem bygningerne, det er så det område, hvor er skolegården, som vi kalder for kundskabens have. Og det, der måske er særligt ved bygningen, er, at de ligger som separate bygninger, det vil sige, at der ikke er nogen bygninger, der hænger sammen. Så både voksne og børn får masser af frisk luft hver dag, fordi vi skal bevæge os udenfor. Og derfor er det også naturligt at have det indskrevet i skolens målsætninger, at vi har meget fokus på udeområdet, udeliv. Og af samme grund er vi faktisk også blevet demonstrationsskole som en af de 15 skoler i landet som udeskole. Så vi har meget fokus på at inddrage udemiljøet og uderummet i undervisningen. Er det sådan, at når der skal bygges nye skoler rundt om i landet, så er det jer, man kigger på? Det har det været i en årrække. Vi har haft mange besøg fra både fra kommuner og fra skoler og forskellige rådhus og borgmester, og det er at tage noget af, og det synes jeg er helt fint. Det er klart, at når man bygger en ny skole, så søger man inspiration andre steder og ser, hvad fungerer godt, og hvad har vi lært, hvad for nogle fejltagelser har vi oplevet, så man kan undgå det. Og der findes rigtig mange fine skolebygninger efterhånden rundt omkring i landet. Jeg synes stadig, at Trekronerskolen er et rigtig godt bud på en måde at lave skole på, og vi nyder godt af at have en ny bygning. Så det at være en skole, som er 13 år gammel, er gået fra at være den mindste skole til lige om lidt at være den største skole, det er da interessant at have været en del af den historie. Og I har jo også en biograf nede i kælderen, og så har I Himmeløv Skov liggende her bagved. Er det noget af det, der gør skolen speciel? Ja, at have en biograf i kælderen, det gør det specielt. Det er der mange, der er misundelige. Og det var en del af byggeprojektet fra starten, så det var nogen, der fik en god idé, som man forfulgte. Men det også at have udeområderne omkring skolen, er selvfølgelig også en rigdom at have, at både klasserne kan bevæge sig ikke ret langt væk fra skolen, og så er der både mose og skov og grusgrav og masser af muligheder for at inddrage en anden form for natur. Det er jo en rigdom i forhold til måske byskolerne, der ligger egentlig inde i midten. Og vi kan i hvert fald se, at der er nogle glade børn her i baggrunden. Ja, det er der. Vi har masser af glade børn, og vi har mange, som bruger udrummet hele tiden. Og det er der faktisk også lavet en del undersøgelser på, hvordan sådan et udrum, det befordrer både bevægelse for store og små. Og det fungerer godt her. Og plejer læreren så at stå her? Nej, læreren står der. Han står der? Okay. Ja. Er på tavlen. Ja. Men vi tilbringer ikke så meget tid herinde længere. Vi er meget ude. Gitte, da din datter skulle starte i skole, hvilke nogle overvejelser gjorde jeg så som forældre om, hvor hun skulle gå? Den største principielle beslutning, vi sådan havde truffet, inden vi overhovedet begyndte at kigge på skoler, det var, at vi gerne ville have, at vores barn skulle gå i folkeskolen. Vi synes, det er rigtig vigtigt at bakke op om folkeskolen. Og har jo begge to selv gået i folkeskolen. Så når nu man er bosiddende i Trekroner, så er det jo naturligt at rette blikket mod Trekronerskolen. Og skolen, vi bor i et bofællesskab, og der var mange af vores bofæller, som i forvejen havde børn her på skolen. Og skolen havde et godt rygte. Så den eneste betænkelighed, man kan sige, at vi måske kunne have, det var, at vi synes, det var en meget stor skole. Så det var egentlig det, der kunne tale imod, at vores datter skulle begynde på den her skole. Men, det tror jeg egentlig er... Det er noget, mange forældre skal overvinde, det der med, at ens barn har gået under mindre forhold i en daginstitution, så kommer man herover, hvor der er 350 elever i SFO'en. Det tror jeg, mange forældre oplever som et stort spring. Men hvad kunne alternativet så være til denne her skole? Altså lige her i vores lokalområde, og meget, meget tæt på Trekronerskolen, ligger der også en Rudolf Steiner skole, Christofferskolen. Og der er også børn her i kvarteret, som går på Lilleskolen i Togerup, tror jeg, der den ligger. Så det kunne have været de overvejelser, vi også kunne have haft. Altså, hvis hun skulle gå på folkeskolen, i en folkeskole, så skulle det helt klart være her på Trekronerskolen. Og nu går hun i 4. klasse, og hvordan er de år gået? Jeg synes, at hun har fået lært en masse ting, som hun skal. Hun har også fået nogle gode venner. Og vi har været så heldige, at klassens klasselærer har fået lov til at følge med fra
indskolingen over i mellemtrinet, det er vi mange forældre, der er rigtig glade for. Fordi det almindelige, det er, at børnene får nye lærere, når de skifter fra indskoling til mellemtrinet. Men det har været rigtig godt for den her klasse at få lov til at have den samme klasselærer. Og hvordan har det været for skolebestyrelsen? Har I fulgt den nye skolereform fra sidelinjen? Ja, det har vi. Det var en ret stor del af sidste skoleår i den daværende skolebestyrelse. Der kom jo en ny skolebestyrelse her i august. Og vi er faktisk kun tre, der har været med i den tidligere skolebestyrelse, som nu også er med i den nuværende skolebestyrelse. Det er de to personalrepræsentanter, og så er jeg så den eneste forældrerepræsentant, der har været med både før og nu. Så på den måde kan man sige, at det er jo meget nyt for den nuværende skolebestyrelse, dels for de nye forældremedlemmer, men også fordi vi som i det første år nu har eksterne skolebestyrelsesmedlemmer også. Og vi har så været så heldige, at der har været nogle eksterne, som har lyst til at blive en del af vores skolebestyrelse. Vi har rektor for Roskilde Tekniske Gymnasium og vicerektor for Himmeløv Gymnasium med i skolebestyrelsen. August, der er en ny undersøgelse, der viser, at eleverne er generelt tilfredse med skolereformen. Hvad siger du til det? Ja, det er absolut også mit billede, når jeg snakker med elever. Der vil selvfølgelig altid være nogle komplikationer og nogle problemer med, sådan, med at få implementeret en reform som den her, af den her størrelse. Men jeg synes umiddelbart, at det går utroligt godt. De elever, vi snakker med, er positive. Så vil der selvfølgelig altid være nogle elementer, hvor det halter lidt mere. Men på det generelle plan, synes jeg, at det er positivt her efter reformstart. Og hvis du så skal tage elevkasketten på, hvordan er det så at gå her på Tre Kroner Skolen? Man kan sige, at Tre Kroner Skolen er en skole, der i længere tid har arbejdet med nogle af de elementer, som nu er blevet mere generelt på skolerne med reformen. Og det, som jeg egentlig føler, er sket, er, at der er sket en styrkelse, en opprioritering af de forskellige tiltag. Så der er ikke sket så meget, som vi ikke har været vant til, men der er bare kommet lidt mere af det. Og det synes jeg også har fungeret godt. Så det, selvom det er ved at være slut, og man gerne vil videre, så er det stadig fint at gå i skole her på Skolen. Noget af det, som reformen bliver kritiseret for, det er de her lektiecaféer. Hvordan fungerer det hos jer? Ja, det er meget svingende, synes jeg faktisk, lige præcis med lektiecaféerne, fordi nogle gange, og det er måske også alt i forhold til, hvad lærerne de måske har tid til, det kan jeg have svært ved at svare på. Men nogle gange så fungerer det godt, der er de lærere, som man har brug for til de forskellige fag. Et problem kan fx være, hvis man kun har sin tysklærer til stede, og man så skal hjælpe med matematik, som vi hører fra nogle af vores medlemmer i danske skoleelever i hvert fald. Men her synes jeg, at vi på Tekronerskolen for løst det fint, har forskellige sprog- og faglærer, og der er egentlig et godt arbejdsmiljø i forhold til at få lavet lektierne efter skole. Også, ja. Og hvordan er det at gå i 9. klasse på Tre Kroner Skolen? Nu har jeg været her siden 0. klasse, og jeg har ligesom prøvet alle trinene op. Og jeg synes, at det er fint. Jeg synes, det er godt, og jeg tror, at vi er privilegerede på Tre Kroner Skolen i forhold til, hvordan nogle af de her opgaver de ligesom bliver løftet. Som jeg også sagde tidligere, så er man, når de fleste nok på et eller andet punkt i 9. klasse, det gerne vil videre med deres liv og deres ungdomsuddannelse, eller hvad man nu skal. Og der er jeg også selv noget til, det vil jeg gerne indrømme, men jeg synes stadig, at det er rart, og jeg føler mig motiveret for at stå op hver morgen for at tage skole. Hvad er det særligt, der har været udfordrende for lærerne? Det faktisk har det mest været lov 409 og udmøntningen af, hvordan vores arbejdstid skulle være. Fordi vi arbejder fleksibelt, og i det ligger der også, at det er forskelligt, hvornår belastningsgraden i arbejdet er der. Så derfor er vi spændt på, om vores skoleform kunne køre videre. Men
vi har kørt videre, som vi hele tiden har gjort. Og det er rigtig godt, fordi det er det, vi er gode til. Og hvad er det, der er særligt for Tre Kroner-skolen? Det er vores fleksibilitet, at vi arbejder efter mål. Vi arbejder i team, og at vi løfter tingene i fællesskab. Og så at det er dialogbaseret på alle måder, det vi foretager os. Og lige i dag er der jo fokus på vikardækningen, og det løser I på en god måde? Ja, der vil altid være fravær, og det er altid forstyrrende med fravær. Så det er om at løse opgaven på den måde, hvor der er mindst forstyrrelse. Og vi gør det ved, at det er de lærere, der er på en overgang, der dækker fraværet de første 5 dage. Og det gør, at børnene møder de samme voksne, når der er fravær. Det betyder også, at børnene fortsætter den læring, de er i. De bliver undervist i de ting, de var i gang med. Og det er ikke en fremmed person, der kommer ind. Er det også en fordel i forhold til inklusion? Det er det bestemt, og det kan vi også høre fra forældre, at det betyder meget, at det er kendte voksne, der er omkring børnene. Og det ved man også, at det er rigtig vigtigt omkring børn, der har vanskeligheder. Der står på jeres hjemmeside, at I særligt har fokus på at udvikle børnene til at indgå i fællesskaber. Hvordan gør I det? Jamen, det gør vi hele tiden, at vi fællesskaber helt fra mikrofællesskab, fra en makker, man arbejder sammen med, til en gruppe eller en klasse eller en årgang. Og vi måske er årgangen, det er der, vi sådan satser rigtig meget på, at de kender hinanden på årgangen, sådan så de har det store fællesskab. Og det bliver vi nødt til at planlægge nogle ting efter og gøre sådan, så det også bliver stærkt. Og hvordan forestiller du dig, at reformen ser ud om 5 år? Er det så er det noget, man ikke taler om mere? Det er bare blevet en del af hverdagen? Nu går det jo rigtig hurtigt på det her område, så jeg tror, der er sket rigtig meget om 5 år. Og lige hvordan det falder ud, det er svært at sige. Men elementerne i det, der er i reformen, er jo gode nok. Og så er det sådan udmøntning af dem, som vi egentlig også her skal finde ud af, hvordan er det bedst at løse de her forskellige ting. Og lige her, hvor vi står, det er så et af de steder, hvor I kan sidde og forberede jer. Hvordan fungerer det? Jamen, det fungerer ved, at vi har de her lærerarbejdspladser, hvor vi kan komme op. Vi har en computer, vi kan sætte til og arbejde her. Og det fungerer rigtig fint. Det er sådan et vidensfællesskab også, hvor man kan dele det, man har. Og samtidig så kan man også finde ro til opgaver. Det er stadig et sted, hvor vi eksperimenterer, om der skal være stillezone eller ikke stillezone, om der skal være konkrete faglige fællesskaber, sprog, naturvidenskab og så videre. Det er noget, vi vil efterfølgende se, om vi skal gøre noget ved. Ja. Og hvad vil du sige er det bedste ved at gå på Tre Kroner Skolen? Jeg synes, at vi på Tre Kroner Skolen har ekstremt godt fællesskab. Det bliver også styrket på rigtig mange måder, oppefra ved, at vi har en masse projektduer på tværs. Noget, som vi har kørt lige siden jeg startede på skolen i hvert fald. Og det synes jeg fungerer skide godt, at man ligesom får blandet elever fra de forskellige klassetrin og får noget samarbejde og noget socialt styrket den vej igennem. Så det vil nok være noget af det, som jeg synes har været bedst ved årene på Tre Kroner. De tværfaglige og på tværs af klasserne, de samarbejder. Det er jo en stor skole med næsten 900 elever. Hvordan oplever du det i hverdagen?
Ja, og det betyder også, at der jo er 900 forskellige elever, der alle sammen har noget at byde med, og alle sammen deltager i det fællesskab, Tre Kroner nogle gange er. Man kan sige, at Tre Kroner, eller de mennesker, der bor i Tre Kroner, er måske en relativt homogen gruppe, hvilket måske også gør, at vi ikke har så mange udfordringer med indvandring og social baggrund og sådan på Tre Kroner skolen. Men jeg synes, at den homogene gruppe, som trods alt ikke er så homogen igen, eftersom vi er 900 forskellige mennesker og personligheder på skolen, det forenes rigtig godt med skolens principper og den måde, vi ligesom laver skole på her i Tre Kroner. Så det der med fællesskaber, det er noget, I lever op til? Det synes jeg i hvert fald er noget, der fungerer rigtig godt her. Ja. Der har jo været stor fokus på lærernes arbejdsmiljø i forbindelse med folkeskolereformen. Har I nogle forældre, der sådan ånder jer i nakken? I forhold til lærernes arbejdsmiljø? Ja, og i forhold til, hvad for nogle resultater eleverne går ud af skolen med? Nej, jeg synes ikke, at det er forkert udtrykt at sige, at de ånder os i nakken. Altså, alle forældre har en forventning om, at deres børn de lærer mest muligt, og den forventning har vi også. Med en gruppe elever, som forventeligt skal præstere godt, så skal vi også hele tiden være stoptærende for at sikre os, at de præsterer så godt som muligt. Det er vores fornemmeste opgave, at sikre, at der er en positiv undervisningseffekt. Og det forsøger vi ved at styrke de faglige fællesskaber på skolen. Jeg tror, en af de ting, som vi skal have meget fokus på fremover, det er et endnu stærkere fagligt fællesskab, et fagligt samarbejde mellem de forskellige faggrupper, for netop at man erfaringsuddeler, videndeler og støtter hinanden i de opgaver, man har. Og derigennem faktisk får en styrket faglighed ind i undervisningen. Da skolen her var helt ny, der virkede det som om, at det var sådan et meget pioneragtigt miljø, I havde. Har I stadigvæk nogle ildsjæle blandt lærerne? Ja, det har vi faktisk. Ja, skolen var præget af pionerånd i mange år. Jeg synes også, den er der ind i nu. Men i dag er det en skoledrift, fordi vi er fuldt udvokset. 3 og 4 spor hele vejen op, og vel Roskildes største skole efterhånden. Så derfor så er driften også vigtig at have på plads. Men det er vigtigt, at der er plads til ildsjæl, og det er vigtigt at have fokus på udvikling. Og det synes jeg er en af mine fornemste opgaver at sige, når man spotter, at der er nogen, som gerne vil noget og brænder for noget, det er så at understøtte den virketrang og den udviklingslyst, der er, og skabe de rigtige rammer til det. Den vej, der skaber man en masse spændende og god udvikling, og det skal der være plads til. Det tror jeg også, at man trives godt ved som voksen i, at man oplever, at man kan få lov til at arbejde med det, man synes er spændende og interesserende. Og nu har jeg jo så en elev her på skolen, som er meget aktiv i Danske Skoleelevers Organisation. Er du stolt af sådan en elev? Det er da. Det er ikke min ære. Det tænker jeg ikke til mig. Vi har faktisk haft elever i flere år, som har været i Danske Skoleelever. Så det er efterhånden blevet en god tradition, kan man så sige, at elever her, de finder også ud af, at der er et politisk fundament, hvor man kan få lov til at arbejde sådan på et andet plan end bare det skolepolitiske. Og jeg tror, at den ene elev tager den anden med, fordi de introducerer hinanden til at være en del af noget ungdomspolitisk. Og det synes jeg er fantastisk at gå ud og prøve det af og få nogle erfaringer og se tingene i et større perspektiv. Og så også det, der så er kunsten jo, det er at stadigvæk holde fast blikket på, hvad er det for det lokale her? Hvad kan jeg gøre her, samtidig med, at jeg interesserer mig for det landspolitiske, som DSE er? Så ja, det synes jeg er rigtig fint, at vi har dem. Men det er altså ikke skolens fortjeneste, synes jeg. Det vil være forkert. Jeg synes, at vi er heldige med at have nogle elever, som synes, det her er spændende. Og det understøtter vi lige så gerne som det med ildsjælene. Det er jo en anden form for ildsjæl, det at elever brænder for noget. Og hvis vi kan støtte det, jamen, så gør vi da den helt rigtige opgave. Og de elever, der er startet i 0. i det her skoleår, som får hele reformen med i deres skoletid, tror du, de bliver dygtigere end hidtil? Ja, det gør de da. Det er målet, at alle elever skal blive dygtige. Det tror jeg da også, de gør, fordi at vi øger undervisningsmængden i forhold til de elever, der går ud af 9. klasse. Det, at vi har vi hele tiden arbejder med læring, og læring bliver et nyt begreb, som vi vender på hovedet flere gange og bliver klogere på, så kan det kun smitte af på de elever, så det er jeg helt sikker på. Men uanset, så tror jeg, at hver eneste 9. klasses årgang, vi har haft, også sådan gennem tiden, at de er jo lige blevet lidt dygtigere end de forrige.
Og det hænger sammen med den generelle udvikling, der er, at vi har mere og mere fokus på faglighed, og vi bliver dygtigere og dygtigere til at have øje for det enkelte barns læring og det enkelte de forskellige mål, der skal nås. Hvordan er det at gå i 7. klasse på Tre Kroner Skolen? Det er nyt i forhold til 6. klasse, fordi man får stillet større udfordringer, både fagligt og også både med venner, fordi man ændrer så meget. Og det kan man godt mærke nogle gange på klassen jo. Kan du genkende det? Ja, jeg kan godt mærke, at der bliver helt klart stillet større krav til os i forhold til, at der kun er 2 år til, vi går ud af skolen. Og altså, jeg kan også godt mærke, at mine venner de ændrer sig rigtig meget, og jeg kan også mærke, at jeg selv begynder at hænge ud med andre, end dem, jeg har gjort de sidste 6 år af min folkeskole. Og lige nu, der er I blevet kendt her på skolen for at lægge sådan nogle små julekalenderklip på hjemmesiden hver dag. Hvordan har I fået den opgave? Jamen, lærerne de kom til os her i starten af november og sagde, at vi jo skulle lave juleshowet. 7. klasse, de laver altid juleshowet før juleferien. Og de kom så med den idé og sagde, at vi skulle lave en masse små reportager, hvor der var en masse ting, der gik galt. Hvor der var en nisse, der gik rundt og drillede alle elever på Tre Kroner Skolen, både lærere og elever. Og det skulle vi så lave reportager om. Og på den måde der fik vi også flettet vores dansk ind i det, fordi vi havde lige haft et emne om reportager, hvor vi selv skulle skrive en og sådan noget. Så på den måde så fik vi flettet det ind i det. Hvordan er det så at arbejde med det? Jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, det er at få undervisning på en anderledes måde, hvor du ikke bare sidder på din flade og bare sidder og skriver en bog. Og det synes jeg er fedt, fordi at vi får stadigvæk undervisning, men det er på en anderledes måde, hvor vi også får rørt os, og hvor vi også får lært noget med medier og sådan noget. Og så skal I finde på noget nyt hver dag frem til jul. Er det svært at finde på? Vi har allerede lavet det i forvejen. Men jo, det var svært at finde på noget nyt, fordi at det var meget de samme idéer, som der også kom. Men vi fik en masse gode idéer ud af det, og der er mange forskellige idéer også. Der er ikke så meget af det samme. Har I fået nogen tilbagemeldinger om de her små film? Vi har fået rigtig, rigtig meget ros fra indskolingen, som jeg synes, det er rigtig sjovt at finde ud af, hvem er den her nisse og alt sådan noget. Og jeg tror også, vi har fået ros for de større klasser. Men jeg tror, hele skolen synes, det er fedt, det her. Det er anderledes måde. Tror I måske, det er sådan en ny tradition her på skolen? Det snakkede lærerne også om, at det måske blev en ny tradition. Så derfor så skulle vi jo starte den godt. Og det synes jeg da også, vi har fået gjort. Jeg synes, vi er kommet rigtig godt fra det. Tak skal I have. Godmorgen og velkommen til TKR News fredag den 12. december. Der er sket nogle mærkelige ting på Trikonerskolen. For eksempel er bøger blevet stjålet, men på mystisk vis fundet igen af en reporter. Og i dag er Lucia-kostymerne meldt savnet, og desværre ikke fundet endnu. Men reporteren Birka Bjergskov og detektiv Thea Østergaard er nu på sagen. Lad os se nærmere på det. Jeg står her på Trikonerskolen og er på vej ned i kælderen under tonnesalen. Nu går vi derned for at kigge nærmere på sagen om de forsvundne kostymer. Hej Thea Østergaard. Hej. Du er jo en professionel privatdetektiv. Så hvad er det egentlig helt præcis, når en privatdetektiv laver? Jamen, i det her tilfælde er jeg blevet tilkaldt af skolelederen her på skolen, som hedder Jon. Og han har bedt mig efterforske sagen nærmere. Og det har jeg så gjort. Jeg har ikke fundet Lucia-kostymerne endnu, men jeg har fundet nogle spor. Lad os se nærmere på det. Ja, som du kan se, har der været noget. Jeg har fundet det her stykke stof med alle de her hjerter, som du også kan se er spredt ud over hele gulvet. Mm-hmm. Men hvad og hvem, det ved jeg ikke. Men som du kan se, er det ligesom om, at hjerterne prøver at vise os noget. Et spor. Så lad os prøve at følge dem. Jamen, det ligner altså, der er flest hjerter herovre. Så lad os starte med at gå den vej. Ja, lad os prøve. Men det er ligesom om, at sporene stopper her. De stopper ikke et bestemt sted. Så det virker lidt mærkeligt, og jeg har allerede undersøgt det hele.
og lucia-kostymerne er altså ikke her. Så du har også tjekket ligesom alle kasserne også inde bagved? Ja. Det her sted er ikke det rigtige. Det er et falsk spor. Men skal vi så ikke prøve at gå den anden vej? Jo, lad os prøve det. Hvad med de orange bolde? Ja. De fører også afsted hen. Altså, der er et mærke på. Det kunne være, at det ville vise os noget. Lad os prøve at følge dem. Se, de fører den her vej. Men se nu der. Der er orange bolde over alt herinde. Der er vist nogen, der har været på spil her. Men hvad skal vi så gøre? Jeg tror, at vi er nødt til at konstatere, at sagen den er... Det må være lukket. Det har været hjerterne hele tiden. Hvis vi bare fulgte dem til at starte med, så vi får noget direkte hen til Lucia-kostymerne. Men altså, hvis det ikke er her, hvor er det så? Jamen altså, jeg ved det her. Altså, men har du kigget over det hele her? Ja, jeg kigger over alt. Jamen, hvor skulle det så være, hvis det ikke var lige hvis her? Det ikke er der, og hvis det heller ikke er der, hvor skulle det så være, om sporene fører herhen? Jamen, men har du så kigget på poserne? Nej, men så gør det. Hvad er det, kommer ned fra den her pose af. Lad os kigge på den. Jamen, det er jo kostymerne. Og nu stiller vi tilbage til studiet. Tak til Birka Bjergskov og Thea Østergaard for at finde Lucia-kostymerne. Det var nu alt fra TKR News. Fortsæt god dag. Hvor mange timer bruger du på lektier derhjemme? Det er meget forskelligt. Nogle gange så bruger jeg ikke så lang tid, og andre gange så bruger jeg sådan flere timer, men det er meget forskelligt. Og hvad siger du, Gustav? Hvor mange timer tror du bruger på lektier derhjemme? Højst en om dagen, ellers så går jeg kold. Og hvad mener du om lektiecaféen? Det synes jeg... Godt, den er der på grund af, ellers ville man sgu ikke rigtig kunne nå at lave nogle af sine lektier. Så du kan nå at lave en del i lektiecaféen? Ja. Jon, hvordan er det gået her på Tre Kroner Skolen med at implementere den nye folkeskolereform? Jamen, selve reformdelen, det synes jeg egentlig går udmærket, fordi at vi som skole har været godt på vej gennem længere tid, så mange indholdselementerne i reformen, synes jeg allerede, vi har gjort i forvejen, og det har været nemt at sådan set gå videre i det. Vi har alle årene arbejdet med samarbejde i lærergruppe og personalgruppe, og det har været en god forudsætning for at arbejde mere intensivt samarbejdsmæssigt i forhold til det faglige og i forhold til de mål, der skal nås. Skolen er organiseret med selvstyrende overgangsteam, og det er en god grundstruktur at have på plads i forhold til et samarbejde, hvor lærerne i forvejen har været vant til at skulle hjælpe hinanden og planlægge sammen. Og tilsvarende også et lærer-pædagog samarbejde, hvor vi kender hinanden godt, og vi ser hinanden som en personalegruppe, og det arbejder vi i hvert fald meget på. Og på den måde er også en god forudsætning for et udvidet lærer-pædagog samarbejde. Er der sådan nogle andre forhold, som har været svære at implementere? Det, som måske nok er vanskeligst, og det tror jeg, mange skoler oplever, det er at finde tiden til samarbejde. Fordi når skoledagen bliver længere for børnene, så bliver undervisningstiden også længere for de voksne. Og derfor bliver det vanskeligere at finde tidspunkt, hvornår mødes man, både som klasseteam eller som fagteam, fordi at hele dagen er blevet sammenpresset. Og tilsvarende, at lærerne skal undervise flere timer i år, end de skulle sidste år, så også der presser det på det. Det er en udfordring, vi har, og som vi forsøger at løse, og det gør jo, at vi hele tiden er nødt til at have fokus på, hvordan kan vi rationalisere nogle af de opgaver, vi laver, når den tid, vi bruger, når det samarbejde, vi har. Det er i hvert fald et meget sådan fokuspunkt, som vi hele tiden forsøger at gøre så godt som muligt.